Jeg hedder Martin Frost. Jeg arbejder hos Desmi, og der står jeg for automationsafdelingen. Mit ansvarsområde det er stort set alt, hvad man kan putte en ledning i. I automationsafdelingen er vi 6 mand, hvor de 4 er automationsingeniører, som sætter den rigtige løsning sammen. Og så har vi 2 programmører, som efterfølgende laver softwaren til at få den her styring til at virke. Jeg læser HD i organisation og ledelse, og jeg har valgt at læse HD i organisation og ledelse for at blive en dygtig leder. Fordi undervisningen ligger på hele dage, kan jeg kombinere studie og arbejdsliv på en god måde. Nogle af de kompetencer, jeg får fra HD i organisation og ledelse, kan jeg umiddelbart bruge i mit arbejdsliv.